Men klokken er blevet 11, så jeg vil starte med at byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen. Vi har en del tilmeldinger i dag, men de må også komme på sådan løbende. Jeg har glædet mig rigtig meget til det her webinar, også specielt når vi har vores gode kunder med fra Faaborg Midtfyn. Men det kommer vi lige tilbage til. Mit navn det er Martin Memborg. Jeg er partner her hos Qubit, og jeg har fået lov til eller muligheden for lige at byde velkommen. Ellers så har jeg med her i studiet Søren, som vil køre igennem løsningen, give nogle eksempler på, hvordan man arbejder med det her digitale budgetforslagsmodul, og så selvfølgelig Nis vil fortælle lidt omkring selve projektet og den værdi og det jeg får ud af at arbejde med den her løsning. Vi holdt jo også et webinar her i foråret, hvor I har været i gang med en proces. Nu er det jo et halvt år efter, og I er kommet videre. Jeg ved ikke om hvor meget I ellers har arbejdet med det, men det tænker jeg, I har, så det glæder mig til at høre om. Jeg ved ikke, Søren, om du lige vil kort præsentere dig selv? Jo, ja. Jeg er også partner i Qubit med specielt fokus på det kommunale, hvor jeg sammen er den overordnede ansvarlig for implementering af vores moduler ude hos kommunerne. Omkring mig så har vi så et team, som hjælper til med de tekniske dele. Så beslutter jeg for at implementere et modul hos os, så er det mig, der har ansvaret for den opgave. Og du har jo mange års erfaring inden for det kommunale. Det har jeg, ja. Sige, ikke? Så det er offentligt i det hele taget. Ja, lige præcis. Ikke? Nis, du kommer på lidt senere, men det kan være, at du lige kunne kort præsentere dig selv. Jeg ved ikke, om I er tørskoet i Faaborg Midtfyn efterhånden. I er jo lidt ramt af flodbølgen, skulle jeg til at sige, men det er voldsomt vejr. Ja, det kan jeg godt lige kommentere på. Jeg hedder Nis og er økonomichef i Faaborg Midtfyn Kommune, og er voldsomt glad for at kan være med her i dag, og det er jo ikke for sjov, jeg står og præsenterer noget. Det gør jeg, fordi jeg sammen med Qubit er ret stolt over det her, vi har lavet. Og når jeg siger, vi har lavet, så er der jo et stort team bag med mig. Malene Bjørn, som er med på, at den har været primus motor for det arbejde, hun er med på det her også, så hun lytter med. Vi er tørskoet, men der er store udfordringer i Faaborg, så tak for at spørge ind til det. Det har ikke været helt sjovt. Tak for det, Nis. Nu vil jeg dele en skærm. Jeg håber, I kan se PowerPointen. Det er jo vi har jo 3 kvarterer. Det er jo sådan et forholdsvis kort program, som jeg var lidt inde på. Jeg vil lige give jer en kort velkomst her, og en kort intro til Qubit og hvad vi arbejder med. Og så vil Nis fortælle lidt omkring projektet, baggrunden og opgaven og forløbet. Og så vil Søren løbe igennem, kan man sige, eksempler på budgetforskningsmodulet. Og jeg tænker egentlig, jeg ved ikke, hvordan du har det med det, Nis, med spørgsmål undervejs, eller hvordan du foretrækker det, men typisk så tænker vi bare at byde ind og komme med nogle spørgsmål, så kan det være, at det ikke lige passer i timingen, så skal vi nok samle op på det i løbet, eller i hvert fald efter, kan man sige, webinaret her. Jeg vil lige give jer en kort introduktion til Qubit. Vi er, som vi er lidt inde på, vi har arbejdet med økonomistyring igennem rigtig mange år, igennem 20 år, både inden for det private og det kommunale. Og når vi kigger 20 år tilbage, jamen så var det jo en anden teknologi, vi arbejder med på daværende tidspunkt. Der er jo sket rigtig meget igennem årene, og specielt her de sidste år begynder vi mere og mere at arbejde med, vi kan jo kalde det robotteknologi, men meget intelligent teknologi og software, som ligesom kan hjælpe os med alt det her manuelle, tidskrævende og egentlig effektivisere og automatisere mange af de her bøvlede processer, hvis jeg kan udtrykke det på den måde. Og det er ligesom også det, som vores, kan man sige, vores modul, det er understøttet af moderne teknologi. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der arbejder med robotteknologi i dag, men i det kommunale er der jo fokus på det her, kan jeg jo høre og læse. Det gælder både ude i områderne, hvor man søger mere støtte for at støtte borgerne, specielt inden for ældreområdet med rengøring og tøjvask og forflytning osv., men også mere og mere inden for administrationen.
Jeg ved ikke, om nogen af jer arbejder med robotbogføring, men der er også kommuner, som arbejder med robot til advisering, påmindelse af borgerne i forhold til aftaler, så man sikrer en højere kvalitet. Det kan også være mere og mere support, chatrobot og så videre, som der bliver indført. Det er jo kun starten i forhold til det her, for, kan man sige, at blive en effektiv og moderne kommune fremover. Og det er også det, som vi arbejder med. Typisk er det jo op mod Excel, meget håndbåren Excel og omfattende arbejde i forbindelse med Excel arbejdsprocesser, hvor vi ligesom kan man sige, simplificere det her, automatisere det og strømline det på en helt anden måde. Så det skal I måske lige have i baghovedet. Jeg ved ikke, om der er nogen, der deltager her i dag, som arbejder med robotteknologi i jeres kommune. Men ellers kan man jo sige, jeg tænker, mange af jer arbejder med Excel i dag til at understøtte forskellige arbejdsprocesser, fordi det har ligesom også været det naturlige værktøj. Men som sagt er der sket en væsentlig udvikling inden for det her. Og Excel er jo 20 år, måske ovenikøbet 30 år gammel, men i mangel på andet. Og i dag der har vi jo mulighed for at få noget sammenhængende teknologi, som kan levere mere, kan levere hurtigere, kan levere mere kvalitet og få færre ressourcer. Det er jo en ting af det at blive mere effektiv, men en anden ting kan jo også være selve arbejdsglæden i det kommunale, hvor man får nogle mere moderne løsninger, meget mere brugervenlige ud mod forretningen eller områderne, men også centralt, at man får en brugervenlig og moderne tilgang. Og også undgår det her pres, der nogle gange kan være på at levere inden med de deadlines, der nu er. Måske skal man sidde om aftenen, det vi kalder pizza-aften og så videre. Det er også den her moderne teknologi kan være med til at eliminere den del, så vi kan bruge energien og vores kræfter på at tænke mere i forretningen. Lad mig give et kort eksempel. Jeg tænker, I kan genkende lidt af det her, men til venstre, der har vi sådan en klassisk Excel-proces. Og det er jo ikke fordi, vi tænker at lave om på processer og så videre, men skal man understøtte med Excel, jamen så er det jo også fint nok, men det er jo et enkelt brugerværktøj, så skal man bygge en eller anden model, man skal ud, det kan være budgetforslag, jamen så skal vi jo bygge modellen centralt fra, og så skal vi jo have nogle data ind, og det kan også være lidt bøvlet i perioder. Så skal vi jo distribuere det her Excel-ark, og hvis vi er 100 brugere, så skal vi jo lægge 100 Excel-ark ud til de forskellige brugere, som så kan indtaste det her og forklare. Måske kan de ovenkøbe delete eller slette en regneregel og så videre, hvad der nu ellers kan blive ramt af. Når det så ligesom er igennem, jamen, så skal vi indsamle alle de her regneark. Vi skal jo se, at kvaliteten i orden. Vi skal validere det data på plads, og så skal vi konsolidere det her til den videre levering. Måske er der sket ændringer, således at vi bliver nødt til at køre processen igen. Det er en tung, meget manuel og håndholdt proces. Og hvis vi kigger over til højre, jamen så er det ikke fordi, vi nødvendigvis som sagt skal lave processen om, men vi bruger noget mere moderne, vi kan kalde det robotteknologi, hvor teknologien den sørger for at indsamle automatisk alt data. Den sørger for, at kommunikationen med de enkelte brugere kan foregå med tekst og tal frem og tilbage. Den ved, hvem de enkelte brugere er. Den leverer ud, kan man sige, det ark, som den enkelte bruger skal bruge med de data, der vedrører den enkelte bruger. Det er ikke noget, vi skal sørge for, det sørger systemet for. Så det kan køre, kan man sige, online i en browser med mere moderne design. Så der kan komme en advisering ud til brugeren, at nu skal vi i gang med proces. Vi forventer de input inden for x antal dage eller uger. Så kan man sidde online moderne og taste ind. Man kan måske sidde og simulere lidt, hvis jeg ændrer det her og forklare de ting. Så hver gang man siger, at nu sender jeg tilbage, jamen så er det 100 brugere, jamen så bliver det automatisk konsolideret, så vi kan sidde centralt fra og kigge på, hvordan ser det ud, hvem har leveret, hvem har ikke leveret. Og vi kan sidde og kigge på arbejdsprocessen, er de godkendt af de respektive osv., så ligesom bliver stemplet, hvem der har godkendt hvad. Og når de ting er konsolideret, jamen, så kan vi simulere på tingene, vi kan kigge på forskellige versioner. Også det, vi skal ind på i dag, det er jo budgetforslag og levere en version videre til politikerne, som de kan arbejde videre med at simulere på. Det kommer vi tilbage til.
Så det er meget med det her, at gøre dagligdagen, processen væsentligt enklere med moderne teknologi. Og det fungerer egentlig som Lego-klodser, man kan sige. Hvis vi skal have et budgetmodul, jamen så er det ligesom det, man kan starte med, og så understøtter det både indsamling ude for områderne eller virksomheden, og det understøtter godkendelse, den økonomiske centerchef-behandling, og den understøtter også videre til politisk niveau. Og begge veje, kan man sige, ikke? Og så hvis man siger, jamen vi har også brug for noget budgetopfølgning, jamen så er det jo samme princip, så man kan bygge nogle Lego-klodser på, så man kommer væk fra det her med at skulle arbejde med rigtig mange Excel-modeller eller andre modeller, så man sidder med 10 forskellige løsninger, der skal bæres igennem de forskellige områder. Så det er i hvert fald en måde at tænke, kan man blive fremadrettet i forhold til at digitalisere og effektivisere ens kommune. Og den sidste, jeg har med, og det jeg ved godt, det har intet med det kommunale at gøre, men bare for ligesom at sige til jer, at i Danmark, i Skandinavien, er vi jo langt fremme inden for økonomistyring og principper inden for det her. Vi er også langt fremme inden for teknologi og brugen af teknologi, som egentlig også som bliver efterspurgt, kan man sige, i resten af verden. Og en ting, jeg synes, der er meget sjovt i det her, det er jo, at vi samarbejder med vores tyske samarbejdspartner Jedax, hvor vi er med i et projekt hos Microsoft i Seattle, hvor hvis der er nogen, der skulle arbejde med Excel, så må det jo være Microsoft. Men de har de sidste 5 år arbejdet med den her Jedax-teknologi for at blive mere effektiv. Og inden for det private, så er det jo også meget med konkurrence og konkurrenceevne for at kunne understøtte den del. Lad det blive ordene herfra, så vil jeg give den stafetten videre til dig, Nis. Jeg skal trykke på musen her, når vi skifter slides på dig. Er det ikke sådan, det er aftalt? Jo, det tror jeg. Og tak for det, Martin, og også tak til alle jer, der lytter med. Det er jo rigtig mange mennesker, der interesserer sig for det her, så det synes jeg bare er super godt udgangspunkt for de næste kvarter, som jeg har til at sætte nogle ord på, hvor er det, vi har stået i Faaborg Midtfyn Kommune, og hvor vi er kommet hen. Og jeg kan allerede nu afmystificere med, at Faaborg Midtfyn Kommune er ikke en førende teknologisk organisation, der er længst fremme på den digitale agenda. Det er vi på nogle få områder, men der er også mange områder, hvor vi står langt og venter endnu. Og det betyder altså også, at jeg tror, at alle jer, der er her om bordet og lytter med, vil have forudsætningerne for at gå ind i det her, hvis det jo er noget, I kan se giver værdi hos jer. Du må gerne skifte, Martin. Det vil være sådan, at jeg kan nå omkring noget af det, jeg synes, der er vigtigst lige nu. Sidder nogle af jer tilbage med oplevelser af, det kunne vi godt tænke os at høre mere om og tage en snak, en teamsnak med Faaborg Midtfyn Kommune, så stiller jeg og Malene meget gerne op til det. Det er der nogle af jeres kollegaer i andre kommuner, der har gjort brug af tidligere. Vi kom fra et sted i Faaborg Midtfyn Kommune, hvor vi faktisk havde det, vi kalder en budgetportal, og det kommer jeg til at kalde det fremadrettet. Og den budgetportal har sådan set understøttet vores budgetproces, de årlige budgetforhandlinger. Det system, vi havde, det var ved at være en dinosaurus. Det kunne vi ikke udvikle på, så derfor skulle vi gøre noget nyt, og der havde vi så kendskab til, at Qubit havde et godt udgangspunkt. Så derfor gik vi i dialog med Qubit, og vi havde fortsat et ønske om, både politisk og administrativt, at vi skulle kunne digitalisere vores budgetproces. Du må gerne skifte. Så det der var, det var, at vi ville gerne undgå, og jeg har været i andre kommuner også, hvor man sådan set kører budgetprocessen i Word, Excel. Det skulle vi undgå. Vi vil gerne have en professionalisering af det her, og egentlig som spiller meget godt sammen med de modeller, Søren lige viste før på nogle af slidesene. Altså hvad er det egentlig? Og Martin viste, hvad er det egentlig det her, det giver. Vi er sådan set har formået at effektivisere vores budgetproces, og det giver jo tid til alle mulige andre opgaver, og det har også givet en enorm tryghed og gennemsigtighed i det, vi går og gør. Og vi har bevæget os væk fra det her Word-dokument, der kører rundt, til sådan set at have en løsning, hvor alt vores budgetmateriale er samlet et sted. Jeg siger 95% af vores budgetmateriale er samlet lige præcis i den her budgetportal. Og det endprodukt, vi ender ud med, er faktisk en løsning, hvor både administration og politikere har adgang til. Det er ikke sikkert, det vil være sådan for jer, at det giver værdi, men det er sådan den måde, vi har stykket det sammen på, at vores politikere faktisk har også adgang til budgetportalen fra det tidspunkt, hvor den politiske forhandling begynder. Men det vi kan med det her system, det er, at vi har styr på, hvor langt er alle de enkelte budgetskemaer, budgetforslag. Vi har styr på, hvor langt er man nået i forhold til det, vi så kalder sparemål eller skyggemål, som man skal levere på.
Vi har styr på versionerne, vi har styr på godkendelsesprocesserne. Det var noget af det, der fyldte enormt meget hos vores direktion og chefer, simpelthen ugennemsigtigt, hvor det var, vi var henne i vores godkendelsesprocesser. Det havde vi ikke i det tidligere system. Så nu har vi sådan set fået et system, der understøtter fra A til Z, og jeg står der, hvor jeg også, når jeg skal godkende noget for Advir per mail, kan klikke mig ind i systemet, og så kører vi hele kommunikationen om de enkelte budgetskemaer inde i vores budgetportal. Og det letter enormt mange arbejdsgange. Og selvfølgelig skal man tale sammen om det her ved siden af. Man kan ikke kun køre det digitalt, så er også nødt til at have nogle mundtlige dialoger. Men det tænker jeg, at det giver i høj grad sig selv. Martin, du må gerne skifte. Når vi nu gik ind i det her, så er det meget, meget vigtigt, hvis I har mod på noget af det her, ligesom alle andre projekter, så skal man gøre sig sin overvejelse på implementeringen. Jeg vil ikke belære jer enormt meget om det. Jeg kan kun fortælle, hvad vi gjorde, og det var at se det her som et forandringsprojekt. Også selvom vi havde noget i forvejen, der skulle udskiftes, så var der en erkendelse af, at vi er nødt til at køre det her som en reel implementering med en implementeringsorganisation bagved, en forankring ind i direktion og chef til, at det er den her vej, vi går. Så der var en konsensus om, at vi ville bruge den tid på det, der skulle være. Og faktisk også en forventningsafstemning med vores politikere på, at hvis vi skal lykkes med også at lave en løsning, som de kan se sig ind i, så er der faktisk også nogle af dem, der skal være prøvekaniner. Og det har vi haft tæt dialog med en række politikere, som har understøttet os også i den her udviklingsproces sammen med Qubit, hvor vi har landet den løsning, som vi nu har nu. Vi tror også, det er vigtigt, at man selv når man har en løsning, at man kigger i vedligehold af løsningen, og også de mennesker, der bruger løsningen. Vi får jo udskift i vores kommunalbestyrelse, så det kører vi jo også og har fokus på at få nye medlemmer onboardet. Men vi er faktisk der nu på andet år med den nye portal, hvor vi har politikere i vores kommunalbestyrelse, der næsten er forandringsagenter og hjælper nogle af de andre politikere. Vi har nogen, der er enormt skarpe på det her, og som bare har syntes, det var enormt spændende, og vi har også nogen, for hvem det her er enormt fremmed, men som egentlig 95% af dem har opnået en enorm tryghed i det. Du må gerne skifte videre. Så se det an som et reelt implementeringsprojekt. Det er i hvert fald et godt råd herfra. Martin, du må gerne skifte. Ja, jeg forsøger. Nå, men så kan jeg lige se, hvad der kommer. Det vi jo gjorde, det var, at vi tog fat i Qubit og sammen så på, hvad er det for et produkt, vi har brug for med udgangspunkt i den standard, Qubit allerede havde. Og allerede nu igen, tak Qubit for den lydhørhed og det samarbejde, vi har haft. Det har taget noget tid. Vi har lagt os i selen for at lande en så excellent løsning som muligt, som kunne imødekomme de behov, vi havde i Faaborg Midtfyn Kommune, og i virkeligheden også behov, jeg langt hen ad vejen tænker også kunne være dækket i andre kommuner. Så det har også været et tæt parløb, og jeg er varmt, og jeg får altså ikke penge for det her, men kan anbefale Qubit som samarbejdspart i øvrigt. Jeg ved, jeg har været glad for det. Det har jo hele mit bagland også. Så igen, tak til jer Qubit, og tak for det fortsatte gode samarbejde, vi har om det. Jeg vil sige, vi taler lige med posen sammen, og vi løser de ting, der opstår. Og der har vi i hvert fald oplevet med de massive tryk på forespørgsler i mit bagland fra direktion, chefer, politikere, så har vi en alenlang to-do-liste, og Mart Søren og company griber det her enormt hurtigt, og jeg har stadigvæk en enormt lang to-do-liste, vi kan kaste os over. Men det er jo så ude af vores udviklingsprojekt nu, og det er jo nye ønsker, vi kommer med. Du må gerne skifte, Martin. Hvor vi så landede henne. Vi er gået væk fra print, stort set af vores budgetmateriale. Det vil sige, hele den budgetproces, vi kører, som allerede starter, eller allerede, det kan være, I starter tidligere, men vi starter cirka i februar måned i vores politiske udvalg, og frem til, der bliver underskrevet en politisk budgetaftale her i oktober. Den kører digitalt. Det er hele udgangspunktet. Fra udvalgsbehandlinger i foråret, hvor vi har budgetskemaerne op af flere omgange, til de budgetforslag, der bliver offentliggjort, til den dag, de underskriver kontrakten. Budgetaftalen er sådan set digital. Så vi er gået fuldstændig væk fra print, som jeg ved, man kører med mange andre steder. Sågar vores direktion er gået over til at være digital, også på møder om budgetmateriale. Tidligere printede vi. Vi er sågar også kommet dertil i vores sagsbehandlingssystem, eller i Agenda, der hvor vi, vores direktion, læser sagerne. Der lægger vi ikke budgetskemaerne ind. Vi sender dem over i budgetportalen, så det er altså omdrejningspunktet på alle niveauer i organisationen for vores budgetproces. Det er den her budgetportal. Og så er vi faktisk lykkes med at få minimeret antallet af print til vores kommunalbestyrelse af det, vi kalder vores budgetmapper, altså det budgetmateriale, der bliver offentliggjort.
det er et fåtal af dem, der får det printet, og min ambition er at komme ned på, at vi er nede og ramme 10-15%. Det er ikke lykkedes mig at overbevise min borgmester endnu om, at han kan undvære print, men det skal nok komme på et tidspunkt. Så alt i alt en digitaliseret proces, og der hvor vi står nu, det er sådan set en kommunalbestyrelse, som jo er en vigtig interessant naturligvis for os, der føler sig rigtig, rigtig godt klædt på og understøttet. Og det betyder altså, når vi sidder og kører evalueringer af vores budgetproces nu, så får vi næsten til UG tilfredshed med den portal, vi har lavet. Du må gerne skifte, Martin, det er så fint. Til der, hvor vi står nu. De her udpluk, I ser her, de her dinosaurspillere, det er sådan set vores gamle budgetportal, og den har vi så bevæget os væk fra. Det gamle budgetportal kunne godt indeholde budgetskemaer, men havde sådan set stadigvæk det krav, at vi skulle køre regneark ved siden af. Vi kører ikke med regneark ind i vores budgetproces mere, det vil sige vores hovedoversigt, resultatoversigter, kører vi ind i budgetportalen, og det betyder altså, når vi sidder inde i forhandlingsrummet, hvor jeg sidder med, og politikerne sidder og forhandler om de enkelte forslag, det er sådan, vores forhandlinger pågår, så har vi altså en real-life bundlinje på de konsekvenser, det har. Tidligere sad vi og drøftede det, og så sad vi i Excel-arket og skulle lige tilbage og kvalitetssikre. Den kvalitetssikring kan vi køre på enormt meget kortere tid den dag i dag. Og det gør også, at når vi kører det op på en skærm sammen med politikerne, så har vi også nogle øjne med, der hjælper os med lige at tjekke tallene efter. Så vi har en kommunalbestyrelse og nogle gruppeformænd, der føler sig enormt godt understøttet ind i den her proces. Og det er faktisk sådan, at jeg oplever, at de kommer og siger, skide godt, det er virkelig godt det her. Så det er meget, det er ikke så tit, det sker. Så det har vi i hvert fald taget med os. Så jeg tror, en vigtig aktør for jer, hvis I går den her vej, det er selvfølgelig også som politikerne, som jeg var inde på før, omkring implementeringsovervejelserne. Du må gerne skifte. Ja, bare køre videre. Er de... Nej, jeg tror, det er mig, der starter der. Okay, men det der i hvert fald, jeg kan sige, der er lige røget et enkelt slide ud, eller to, det der, jeg tror, der er vigtigt for jer, jeg tænker, der er mange af jer, der sidder i økonomienhederne rundt omkring. Økonomi har jo bare, eller hvad I kalder jer, har jo bare en vigtig rolle i det her. Og det kræver altså nogle blod, sved og tårer, og det kræver, at man gerne vil det her. Vi allokerede relativt mange ressourcer til det, og så os selv som den understøttende enhed, der skulle sørge for at få det her i mål, med en dyb forankring ud i organisationen. Og jeg kan i hvert fald se på de medarbejdere, jeg har, blandt andet Malene, som lytter med, at der også er opnået stor tilfredshed med det her, og vi rent faktisk formår at effektivisere vores daglige arbejdsgange, og kan håndtere meget mere, end vi plejede at kunne håndtere. Reelt nok også med færre ressourcer, og om ikke andet, så har løftet kvaliteten væsentligt på meget af det vi står i. Og selvfølgelig kræver det nogle backup-funktioner, og selvfølgelig er der børnefejl, så det skal man også være klar over, der skal arbejdes med det sammen med Qubit, så det har vi jo også taget på os. Men vi er et sted nu, hvor jeg kan stå på bordenden og sige, at vi har en fuldt digitaliseret budgetproces, og det havde jeg faktisk ikke forestillet mig, at vi havde for 2 år siden, da vi træffede beslutning om, at det oldenordiske system, vi havde, det skulle udskiftes. Og det gør mit økonomis liv, min direktions og min kommunalbestyrelses liv lidt nemmere i de her budgetprocesser. Så det er virkelig et godt sted, vi er landet. Det kan lyde som om, alt er rosenrødt. Det er lige før, det er rosenrødt, men den eneste grund til, at det er blevet rosenrødt, er det gode samarbejde, vi har haft med Qubit og den løsning, der sådan set er leveret. Så det var det, jeg lige kunne give herfra. Som sagt vil vi gerne, må man endelig række ud til Malene eller jeg, hvis man har brug for at tale med os om det på et kundeperspektiv, og ikke som det var en dørperspektiv, hvilket jo er det Qubit leverer. Tak. Tak, Nis. Der var et spørgsmål. Jeg tænker, er der spørgsmål? Lad os endelig. Sten, var der et spørgsmål for dig? Jeg kan se en Christine har også hånden op. Christine, ja. Christine? Ja, jamen jeg vil høre Nis, om han kan sige noget om eller hvad værdi det skaber nedad i organisationen, for du har lagt meget vægt på, hvad det skaber for kommunalbestyrelse, direktion og økonomi, men jeg vil også have en del andre, som jeg skal sælge løsningen til. Kan du sige noget om, hvordan det virker ude i organisationen? Ja, altså vi har også haft en organisation, der selvfølgelig skulle vende sig til det her, og forandringsprojekt er svært, og man lige skulle vende sig til det, så vi havde børnesygdommene, det var rare før, hvor jeg kunne sende per mail, og jeg havde styr på mine egne versioneringer. Men vi faktisk opnået bare en godkendelsesproces med 5 godkendere inden. Den ligger jo digitalt,
Så jeg som, nu siger jeg, akademisk fuldmægtig HK, kan jo have mit budgetskema, jeg skriver, og kan følge det hele vejen igennem. Det betyder, at du undgår alle de her mails frem og tilbage. Du har en knap inde i systemet, der sender en advis til en chef. Nu ligger der noget til dig. Du kan rykke. Du har dialogen omkring det, og det undgår du ved ikke at skal til at have alle de her mails frem og tilbage. Det kan også hjælpe medarbejderne i at sige, jeg har faktisk sendt det videre, nu ligger den altså der. I kan jo trække data på, hvor ligger skemaerne henne, sætte en rykker ud til en chefkreds, en direktørkreds, så det ikke er den enkelte medarbejder, der nødvendigvis skal stå i det. Så er der jo også noget standardisering i det, og en professionalisering i det. Jeg tænker, som medarbejder, som mig selv også har oplevet. Jeg blev tvunget til at skrive ind i nogle felter, jeg blev prædisponeret til, hvad er det, jeg skal forholde mig til. Og det betyder altså også, at den kvalitet er forøget, fordi vi jo også har lagt nogle vejledninger ind bagved, og der er nogle livliner at tage i, hvordan er det, man skriver det her. Så det tror jeg, det er noget af det, der giver rigtig stor værdi, at det er digitaliseret væk fra mail. Godkendelsesprocesserne kan man sådan set også binde cheferne op på, fordi vi har, og jeg har også som god medarbejder brugt enorme mængder af tid på at rykke folk. Jeg vil bare sige, at vi er kommet dertil, hvor min direktion også kan bruge det til, nu siger jeg bong, der er chefer, hvis ikke de bliver leveret. Så vi får faktisk sådan et piskeværktøj, hvor jeg tænker, det skal ikke yde sådan helt, men hvor der bliver taget ansvar væk fra nogle af medarbejderne, så det ikke kun er dem, der skal sidde og rykke og være dem, der bliver peget lidt på. Så jeg tror, der er enormt, ja, det tror jeg, vi skal tale videre om, men du kan godt sælge den, Christine. Jeg vil gerne tale med dig om det også på en til en. Yes. Sten, tror jeg, havde et spørgsmål. Jeg kan også se, med Malene også ret på noget. Jamen, det er bare, hvis jeg lige må supplere i forhold til Nis, at i forhold til hele, med processen, der er systemet også bygget op sådan, at de ret hurtigt kan se, hvad er det for nogle forslag, som har personalemæssige konsekvenser. Og det ved jeg, at HR de er super glade for, i forhold til det arbejde, som de laver, men også alle mulige andre, så kan man hurtigt få sig et overblik over. De forslag har personalemæssige konsekvenser. Så hele medorganisationen er også rimelig glade for det her. Tak for det, Malene. Er der flere spørgsmål? Okay. Ellers så skal du også have lov til at... Så skal jeg også have lov til at... Jeg vil lige dele min skærm igen her. Yes, jeg vil lige indledningsvis sige tusind tak, Nis. Vi er også rigtig glade for samarbejdet med jer. Det har været en fantastisk rejse, og er det fortsat. Man kan sige, at vi har jo så fortsat rejsen andre steder også. Det vil sige, at alle de børnesygdomme, som vi har luet hos jer, det er der andre, der har fået gavn af. Så den her løsning, den er i drift både hos Slagelse Kommune og i Herlev Kommune. Og efterhånden så kommer vi ud af alle hjørnerne af forskellige varianter i budgetprocesser ude hos kommunerne, og har efterhånden sådan et faktisk rimelig robust standardmodul med varianter i de 3 kommuner, vi er ude i. Så det er rigtig spændende det her. Jeg synes lige, at fordi det drejer sig om at digitalisere processer, så lad mig lige sådan tage udgangspunkt i de processer, I har derude omkring den her budgetproces, og hvordan vi løser det sådan helt overordnet i systemet, og hvad for nogle gevinster der så er, som Nis jo egentlig også har summeret op på. Men hvis vi tager den fra venstre mod højre, så kan man sige, at den sidste del af den politiske behandling, den har sit eget liv på en eller anden måde, men de processerne, der ligger forud for den politiske behandling, det er jo så det, vi kalder det administrative budgetforslag, eller jeg gør det i hvert fald. Som typisk kører frem til sommerferien, og så kører den politiske forhandling så efterfølgende fra august måned. Man kan godt, ligesom i Herlev, bare nøjes med at bruge den administrative del af løsningen. I tilfælde af Faaborg Midtfyn og Slagelse, der har man ønsket også at få politikerne på. Men i Herlev, der er man ikke lige helt klar til at få politikerne på endnu, men det kommer forhåbentlig. Så de kører egentlig de første processer her. Men nu vil jeg lige gennemgå dem hver så.
Man kan sige, at når vi skifter en budgetperiode, så gemmer vi en version af hele det budget, der er kørt igennem vores modul. Det vil sige, både budgetbalance, alle budgetskemaerne, alt bliver gemt, som man ledes så vi har nogle versioner gemt i systemet. Man har også mulighed for ligesom at markere, hvilke af de her budgetforslag, som vi har været igennem i år, hvad for nogle skal fortsætte til næste år. Så der er sådan en proces, når man skifter periode i det her system, hvor man sådan set får sikret, at man kan finde data frem igen, og man kan klargøre systemet således, at det står klar til næste budgetperiode. Og det vil sige, at det er jo hele den proces, I selv bruger i forhold til klargøring af budgetskemaer, der skal sendes ud, og de skal måske lige sættes op på en anden måde, og der skal skiftes perioder osv. Det klarer vi i systemet ved nogle administrative rutiner. Så er der så, som kan man sige, den centrale proces, som egentlig handler om, at de forskellige fagområder indberetter eller opretter budgetforslag i systemet. Og jeg skal nok vise de skemaer, der bliver anvendt. Det er jo en digital proces, som Nis også siger, og det er nogle digitale skemaer, som vi sådan set designer i forhold til jeres behov. Men det er typisk i Faaborg Midtfyn, der er det et anlægsskema og et driftsskema. Det er sådan de to varianter, det har her. Og den bygger vi op, både med felter, men egentlig også med nogle funktionsknapper, således så man kan digitalisere den her proces omkring de her budgetskemaer. Og det vil sige, at mange af jer, som måske har noget Word, og det bliver sendt rundt i organisationen i mails osv., det bliver styret nu centralt digitalt, og de her brugere, som bliver oprettet i systemet, de har kun adgang til de arbejdsområder, eller det fagområde, som de nu arbejder under. Så vi kan også bruge og styre tingene. Man kan sige, at så snart at der er noget aktivitet omkring de her budgetskemaer, det bliver opdateret, man går ind og opretter alt det her aktivitet, der er omkring de her budgetskemaer, det bliver automatisk opdateret i sådan nogle budgetforslagslister. Og det er jo egentlig sådan en regnemaskine, hvor man kan se alle budgetforslagene, og så kan man se, hvad er den økonomiske resultat af de budgetforslag, der er oprettet. Og det kan man så filtrere på alle mulige måder. Men det er en automatisk opdatering, og det vil sige, at nu er man ikke rigtig afhængig længere, og nu tror jeg, vi kommer over Excel-verdenen hos mange af jer. Det der med at indsamle budgetskemaer, lægge dem ned i et regneark og se, hvordan resultatet er. Det ligger digitalt i systemet, og man skal heller ikke sende en ny version ud, eller man skal ikke sende en ny version mellem at sende rundt ude i fagområderne, eller mellem centraløkonomi og fagområderne. Det foregår digitalt med de her budgetforslagslister, som bliver automatisk opdateret og beregnet. Så er der så den her godkendelsesproces, som Nis lige sluttede af og gennemgik fordelene ved. Altså det her med, at I nu kan sætte op en styret proces for, at når man har nogle budgetskemaer, så er der ligesom nogle hænder, der skal ind og arbejde med det her godkendte. Og det kan vi selvfølgelig sætte op i forhold til jeres behov. Men den proces sikrer jo sådan set, at der er noget godkendelse undervejs, så vil sige, at der er noget kvalitetssikring undervejs, men den sikrer jo også, at vi ikke skal sende mails. Vi skal ikke bruge mails, som Nis siger, så sender man en avi, og så bliver der sendt en mail til, at nu ligger der noget klar, og så kan man så gå ind og arbejde videre med det. Og inde i selve statusmonitoren og de enkelte forslag, der kan man se hele kommentarhistorikken derinde. Så det er her, vi eliminerer mails. Der er, kan man sige, som Nis også siger, som Malene især kender til, nogle administrative opgaver i forbindelse med de her, med administrationen af alle de her budgetforslag. Så der er opbygget nogle administrative funktioner i systemet, således at nogen centralt kan sidde og slette et forslag, inaktivere det og så videre. Så det findes også i systemet digitalt. Og det var jo sådan typisk noget, de tror jeg tidligere
håndteret måske over håndtere over i jeres Excel-ark. Endelig så indlæser vi, kan man sige, nogle budgettal, flereårsbudgetter fra jeres økonomisystem. Og man kan sige, at de budgetforslag, som sådan set er i spil, de bliver automatisk indregnet i budgetbalancen. Men som administrativ kan man jo så sidde og inaktivere dem og slette dem og så videre, men det bliver simpelthen budgetbalancen bliver automatisk, eller budgetresultatet bliver automatisk beregnet på baggrund af den aktivitet, der er omkring budgetskemaet. Og så kommer vi til den politiske behandling, og den har jeg fundet ud af, den er meget forskellig i kommunerne. Så det er jo spændende, og man har været i Faaborg Midtfyn og også været en proces igennem i Slagelse. Der er virkelig variation i tingene her, og der er forskellige kulturer, der er i spil. Men basalt set kan man sige, så understøtter vi en digital proces i den politiske behandling. Det vil sige, at direktionens budgetforslag, det bliver ligesom frigivet til de forskellige partiers prioriteringer, så de forskellige partier og de forskellige partimedlemmer kan sidde i nogle lukkede rum, kan man kalde det, i den her budgetportal og lave deres egne prioriteringer og simulere, hvordan bliver resultatet, hvis jeg siger ja, nej, ved ikke omkring de her budgetforslag. På et tidspunkt så tegner man en streg i sand, og så siger man, okay, nu skal vi ind i de politiske forhandlinger, og det vil sige, at der vil det være gruppeformandets prioritering, der går ind i den politiske forhandling. Og så begynder man at have sådan et board, hvor man kan se, kan man sige, hvad har de forskellige partier er besluttet i forhold til eller prioriteret i forhold til de enkelte forslag. Og så foregår der en forhandling her, hvor der er en partisekretær, der sidder, eller en forhandlingssekretær, der sidder og vedligeholder resultaterne af det her. Man kan gemme en version, det vil sige, at politikerne i de her forhandlinger kan have flere versioner liggende og se, hvad var det så, vi besluttede sidste gang. Man kan udelukke et parti og så videre. Og man kan sige igen, så bliver budgetresultatet automatisk opdateret der, hvor at man bliver enige i partierne imellem omkring, er det ja eller er det nej. Så bliver budgetresultatet opdateret. Så det var kort omkring processerne. Jeg har ikke så lang tid tilbage. Jeg håber måske, I kan blive nogle minutter længere, fordi nu vil jeg sådan set gå over til demo af systemet her. Jeg kunne egentlig godt tænke mig, måske kan vi gå ind her, kan vi gå ind her, Martin, og lige klikke på den der? Så skal jeg nok lige... Okay, det kunne du godt. Ja, okay. Fordi at det her, det er jo slutproduktet. Det ved Nessa og Malene også. I skal dele vinduet. Jeg kan se den her. I skal dele vinduet af browseren i stedet for PowerPointen. Okay. Nå, men I kan selv gå ind og kigge på det jeg egentlig vil vise, det er, at slutproduktet af de her budgetskemaer, det er dem, der kommer til at ligge ude på Faaborg Midtfyns hjemmeside. Malene, du kan måske lige fortælle kort om det. Hvad er det, I bruger her fra systemet til folk? Hvad er det, I lægger ud på jeres hjemmeside? Jamen det vi gør, det er, at vi sådan set... der er en download-funktion i systemet, så der tager vi forslagene i forhold til dem, der er besluttet, og downloader dem, og de er jo i 99% webtilgængelige, så vi går dem lige igennem i forhold til de sidste ting. Der er altid et eller andet omkring skemaer og webtilgængelighed, vi lige skal... Men ellers så bliver de sådan set lagt på hjemmesiden, så de budgetforslag, der er vedtaget, er tilgængelige for borgerne, så kan de se, hvad de enkelte forslag drejer sig om. Og det er jo selvfølgelig i forhold til den budgetaftale, som der er indgået, som jo også ligger på vores hjemmeside. Okay, og jeg har også set den her budgetresultat, det ligger også derude. Der har I også klippet ind i jeres budget. Ja, nogle gange har vi hovedoversigten med, andre gange har vi ikke også. Men ellers så fremgår det jo af selve budgetbogen, kan man sige, ikke? Okay, det er godt. Jamen, det var sådan set, det er jo der, vi ender. Det er der, når vi har været processen igennem, så er det jo sådan set slutproduktet.
Og det er sådan set her... Vi sender linket ud, så kan I, Ja. så kan I lige se det efterfølgende. Så der var lidt udfordringer med at dele det, men lad os komme videre under tiden. Yes. Vi har det her, det er så det her menubillede vi møder. Det er sådan så at den her den er kompatibel til iPad, så politikerne kan sidde på deres iPad, hvis de har brug for det, eller de kan sidde på deres PC, så den er kompatibel til. Men der er en menu, der er sådan noget brugerstyring omkring det her, så politikerne de kan fx kun se de 3 sidste menupunkter. Men det er sådan set her processen, den fra start til slut, den er lagt ind i en menu. Så kan man sige, at det her det er processen, hvor at man ude på fagområderne opretter forslag. Og det kan vi også, kan man sige, et langt stykke hen ad vejen design. Hvad er det for nogle stamdata, der skal være på et budgetskema? Og det er jo typisk noget politisk organisation. Hvad er det for et udvalg? Hvad er det for en bevilling, vi skal vælge her? Hvad er det for et fagområde? Den, der sidder med det her, skal oprette skemaerne. Hvad er det for et fagområde, de sidder under? Det kan være en budgettype, som vi kalder det. Og det her med at opbygge budgettyper og indsatsområder og forskellige, altså finde den, kan man sige, den struktur, der passer den enkelte kommune, det har vi efterhånden rimelig. Det er efterhånden blevet en opsætningsøvelse for os, fordi vi har fået udviklet, det er jo der er noget varians mellem kommunerne. Så hvordan I vil opbygge det? Men her i Faaborg Midtfyn, der har de nogle budgettyper. Det kan være anlæg, det kan være politikerforslag, det kan være sådan mange forskellige typer af budgettyper, og det kan man sige, det skal man vælge, når man opretter et forslag. Man kan også vælge et indsatsområde, det vil sige, at nu har man mulighed for ligesom at sige, nu vælger jeg et budgettype, men også et indsatsområde, så hvis man har sådan nogle indsatsområder, som man egentlig gerne vil oprette det her forslag med, så kan man vælge det. Og endelig så kan der være noget funktion, altså IM-kontoplan. Vi har også nogle udgiftstyper, hvis det er det. Så det er sådan noget, vi bygger op i forhold til den enkelte kommunes behov. Så skal den selvfølgelig have et navn. Og når man klikker på opret, så åbner skemaet sig. Og det er sådan at sige, om det er et anlægsskema eller et driftsskema, det er simpelthen styret af de ting, man taster ind her. Det her er egentlig bare et eksempel på et anlægsskema i Faaborg Midtfyn Kommune. Typisk så for toppen af, så har den selvfølgelig, altså man kan sige stamdataen, det kan I sige allerøverst. Jeg er inden for teknik- og miljøudvalget, der er hver en, den får et nummer, den viser budgettyper osv. Man kan også give den et navn. Man kan redigere navnet her. Man kan vælge et geografikode her. Faaborg Midtfyn, de har behov for geografikoder. Hvor er den placeret, det her anlæg? Man kan udelukke et andet forslag. Siger, hvis jeg opretter det her forslag, hvad er det så for et forslag, den er ligesom er afhængig af i forbindelse med en eller anden form for udelukkelse. Så har vi typisk nogle tekstfelter, hvor man kan skrive i de her tekstfelter, altså, og det kan vi også bygge op efter behov. Her der er der 3 tekstfelter, hvor det simpelthen er, det er jo her, som Nis han siger, at det er vigtigt at have en styret proces om, hvad er det, vi skriver i hvilke felter, og hvor langt meget skriver vi, og hvad skal vi skrive. Så der ligger jo en forandringsøvelse her, men vi kan i hvert fald gøre det sådan rimelig mere standardiseret med det her. Så er der noget økonomi, og i Faaborg Midtfyn, der har man valgt at, ligesom at lægge 5 år på. Det har man ikke i Slagelse, så ligesom man har en 10-årig periode. Og så er der typisk en afledt drift. Så sådan ser det ud i Faaborg Midtfyn. I Slagelse, der ser det lidt anderledes ud, men det er ligesom også baseret på det her også. Og det her, det er et driftsskema. Og samme opbygning med noget udelukforslag, med noget tekst, med nogle tal, økonomi. Og hvis man klikker på den, der hedder personalekonsekvens, så vil den folde sig ud. Så kunne man skrive, hvilken personalekonsekvens har det her, og hvor mange års værk osv. Så det folder sig ud her. Man kan også, hvis man klikker på aktiviteter, så folder den sig ud der. Så kan man vælge en prisgang mængde, man kan taste ind. Det kan fx være antal skoleelever til en pris på et eller andet.
Og endelig også den sidste specifikationer, som mere fri specifikationer, hvor man ikke bare har nogle rækker, hvor man kan sige skole 1, skole 2. Så de nederste dele her er egentlig til at specificere skemaet yderligere, således at vi undgår, at der ligger nogle lokale regneark eller Word eller et eller andet. Så alt kan være i det her skema her. Det er sådan set det, der er formålet. Så er der nogle funktionsknapper på det her skema. Man kan downloade. Det bliver downloadet til Word. Synes jeg ser pænt ud efterhånden. Man kan få vist kommentarhistorik. Det vil sige, at klikker man på den knap, så kan man se, hvad er det for nogle kommentarer, der har været i forbindelse med det her godkendelsesflow. Når man sender den frem og tilbage, så kan man indtaste en kommentar. Og så kan man se, jamen, hvad er det egentlig, der er sket med det her forslag. Der er selvfølgelig en gem-knap, der er en send videre-knap, der er også en send tilbage-knap, og så er der den her med at sende en notifikation. Det bliver der sendt en mail, og i den her notifikation, der kommer sådan en pop-up for, hvor man kan skrive, hvad man egentlig har fritekst skal skrive. Gider du ikke lige kigge på det her, vi har travlt eller et eller andet. Så det er de funktionsknapper, der knytter sig til de her skemaer her. Yes. Det her, når man så har oprettet skemaerne og arbejder med de her skemaer, så bliver der, så det her, det er jo så forslagslisten, hvor man kan sige, at skemaerne bliver automatisk opdateret. Det her, vi får noget økonomi på. Den øverste del af det her, den her forslagsliste, der kan man filtrere, og det er der, hvor de her stamdata, de bliver vigtige. Det her, man kan filtrere på et udvalg, man kan filtrere på et fagområde, man kan filtrere på en dranst, det vil sige, om det er drift, anlæg, og vi har også andre dranst liggende. Man kan filtrere på en budgettype, og man kan sige, at selve forslagslisten, den bliver sådan set sorteret eller filtreret i forhold til de her valg, man foretager op i de her søgefelter. Så kan man klikke på den, der hedder personalekonsekvens, så får man kun vist dem, hvor der er indtastet noget personalekonsekvens. Og det er jo dejligt nemt for en HR-afdeling, fordi de kan filtrere lynhurtigt, og så kan de få downloadet, kan man sige, det der kun er interessant for dem i forhold til personalekonsekvens. Der er nogle download-knapper her. Man kan downloade forslagslisten i Excel, så kan man sidde og arbejde med den der, hvis man har brug for det. Man kan downloade det i noget Word, og så får man alle skemaerne i rækkefølge downloadet i Word. Det vil sige, at hvis nu alle filtrene, der er ikke besat nogen filtre her, så vil den tage samtlige budgetskemaer og downloade dem i en rækkefølge per udvalg. Så det er det, forslagslisten den bliver brugt til. Den bliver automatisk opdateret. Så den er hele tiden i statusbilledet af, hvor er vi henne med de budgetskemaer, der er oprettet. Og der er også en forslagsliste arkivfunktion, det vil sige, at man kan se tidligere års forslagslister, hvis man har brug for det, og budgetforslag også. Så er der status monitor. Det er jo her, at både dem ude i fagområderne, men også måske dem i centralt kan se, hvad er status på det her forslag. Og der kan man sådan konfigurere den efter, hvordan ønsker man, at den her godkendelsesproces skal være. Her i Faaborg Midtfyn, der kan man sige, der starter forslaget i centret, så skal økonomi lige have kig på den, så skal den rundt om en fagchef. Så skal den i direktion, og endelig så skal den i kommunalbestyrelse. Så det er jo den proces, man har valgt her i Faaborg Midtfyn. Og der kan man se med pilene, hvor den ligger henne. Man kan også gå ind i forslaget. Ude til højre, der er sådan et vindue, hvor man kan gå ind i forslaget og kigge på den, og man kan også se kommentarhistorik ude til højre. Men her har man egentlig bare et overblik over, hvad er status. Yes. Godt. Man kan sige, når den her, det er sådan de vigtige funktionaliteter i forhold til den administrative behandling af de her budgetforslag. Og så er der noget administration, der ligger bagved, hvor man sådan set kan vælge, hvad er det så for nogle budgetforslag, vi gerne vil gå videre med til den politiske behandling.
Så det, men kan man sige, og den bliver så frigivet. Og det her, det er sådan set resultatet af kan man sige, at nu er direktionens budgetforslag frigivet. Og så ligger alle forslagene dernede. Og igen er der nogle, så nu er det partierne, der er herinde, det er deres lukkede rum, hvor de kan sidde og simulere lidt på det forslag, som direktionen har frigivet. De har nogle filtreringer deroppe, hvor de kan vælge udvalg, de kan vælge budgettype osv. Så har man i Faaborg Midtfyn nogle budgetrammer, som man taster ind. Og alt afhængig af om de klikker ja, nej, ved ikke ud for det forslag. Hvis nu de klikker ja, så vil, kan man sige, budgetforslagets beløb, det vil tælle op i maj. Så her har du en ramme, der er blevet tastet ind centralt. Så har man resultatet af min prioritering, og så har man en difference. Så her kan de sidde i sådan et slags cockpit hele tiden og holde styr på, hvor er i forhold til det her direktionens budgetforslag. I Slagelse, der bruger de en anden model her. Men det er den her model, som man bruger i Faaborg Midtfyn. Endelig så kan politikerne ude til venstre, kan man se, de kan gå ind og se på forslaget, så nu skal de ikke sende, nu kan de gå ind digitalt og se forslaget. De kan skrive en kommentar ud for det her forslag, som de andre partimedlemmer kan se. De kan også gå ind og se de andre partimedlemmers, hvordan har de prioriteret. Så det ligger ude til venstre i de funktioner, der er der. Så har der været de her prioriteringsøvelser her i partierne, og typisk så sidder de jo i regneark derude i de fleste kommuner i dag. Hver eneste parti får sådan et regneark med direktion budget for os, at de sidder og simulerer det, og så bliver det sikkert sendt frem og tilbage fra nogen, der sidder og skal styre det centralt, eller det bliver sendt rundt mellem partimedlemmerne. Men her har vi altså en digital platform til at understøtte partiprioritering. Endelig så kan man sige, at det her, det er jo, og det er fra 23 Marlene, så den har vi brugt tidligere, den her. Det er noget gammelt noget. Men det her, det er jo sådan set et board, hvor man kan se, hvordan ser prioriteringen ud for de forskellige partier. Og det er det her, der bliver brugt som forhandlingsværktøj. Så nu har jeg lige været igennem en proces nede i Slagelse, og der sad de enkelte partier i nogle rum og prioriterede samtidig med, så var gruppeformanden inde i et stort rum og sad og kørte den her igennem. Så det er jo meget spændende at høre om, hvordan det foregår derude. Men igen, så er der noget budgetramme. Der er til venstre noget mulighed for at gå ind og vælge om et parti er grøn eller den er rød eller ved ikke osv. Det er så der, hvor at forhandlingssekretæren sidder og vedligeholder det her sammen omkring bordet med dem, der er i forhandling. Og der er det samme princip igen, når man trykker ja, så tæller den automatisk ind. Når der er et forslag ligesom er blevet vedtaget eller besluttet, så tæller tallene ind ude til højre af de der 4 kolonner, 2023, 24, 25, 26, og så tæller det også op i kan man sige, budgetskemaet derop, eller budgetramme, hvor man kan sige, hvad er rammen, hvad er resultatet af vores forhandling osv. Endelig kan man se, man kan gemme en version, så man kan se forskellige versioner af de her runder, der er forhandlingsrunder. Godt. Så det er den politiske forhandlingsproces, og der skulle gerne være et... Jeg synes, den... Kan du... Ups. Det må det være, ikke? Jo. Det er så, kan man sige... Ja, okay. Det er så hovedoversigten. Nogen kalder den budgetresultat og så videre. Men det er jo selv, den har vi sat op således, at de her forskellige skemaer, når de bliver besluttet, så regner de automatisk ind i den her hovedoversigt. Så her har man sådan en autoopdatering af hovedoversigten løbende, som simpelthen er resultatet af forhandlingerne. Og igen, der kan man også se forskellige versioner af den. Man kan downloade den til Excel, og man kan faktisk også downloade den til PDF nu, eller også var det forhandlingslisten, man kunne downloade til PDF, det kan jeg ikke huske, men det er så det næste, jeg gerne vil vise jer.
det er, at her er forhandlingsresultatet. Der kan man downloade pdf til venstre, se lidt pænt ud. Man kan også downloade til CXL. Så der er de her download-funktioner sådan gennemgående i systemet. Så det var lige det. Det sidste, jeg gerne lige vil vise jer, det er de her administrative opgaver. Der er selvfølgelig nogen, som skal administrere processen i systemet. Så det er der også bygget noget funktionalitet til. Det er blandt andet det, som Malene og hendes kollegaer, de sidder og styrer, hvor man kan udelukke et parti fra forhandlingsrunden, man kan tilføje og redigere et parti, man kan indtaste forskellige. Altså det er sådan forskellige ting, man kan vedligeholde her. Yes, det var det. Var det ordene, Søren? Ja. Ja, vi stjal lidt af jeres tid, det beklager vi. håber, det var så interessant, så jeg kan se, at de fleste af jer har fulgt med. Der er nogen, der måtte smutte undervejs. Også Nis, han skulle til et andet møde. Men Malene, du er der stadigvæk, så i hvert fald tak til jer for jeres bidrag og jeres indlæg her. Vi har jo brugt det, måske næste gang skal vi udvide til en time, Søren. Så der er masser at fortælle om og så videre, ikke? Men jeg håber, det har givet sådan et indtryk af kan man sige, et moderne digitalt standardmodul, som kan eliminere og automatisere mange af de her typisk tunge processer, som vi ser ude i det kommunale, men også kan man sige et moderne værktøj, som kan give en brugertilgang, noget brugervenlighed, som også giver noget arbejdsglæde og kan man sige, i stedet for alt det bøvl med data og validering og så videre. Så det er jo også en del af det, der er noget kvalitet, men der er også noget direkte, kan man sige, effektivisering og så videre. Så det er jo en kombination af det her. Ikke? Og konceptet er lidt, at det kører som modul. Altså man anskaffer sig det her modul, og så er der en implementering i den forbindelse. Og det foregår til fast pris, modulpris, og implementering er til en fast pris. Så det skulle være til at overskue. Vi i hvert fald fra andre kommuner. Og nu så I skærmbilleder, vi vil selvfølgelig meget gerne ud og vise jer det real life og få snakket ind til jeres behov og specifikke krav, fordi basis er sådan set, tror jeg, ved at være der, men de er forskellige og har nogle forskellige behov, og det er noget, vi tager højde for i forbindelse med sådan en implementering. Så. Men respekt for tiden, så lad os runde af nu her, Søren. Tak for I deltog. Tak for jeres interesse. Vi sender materiale ud her. Vi sender også de links ud, som vi forsøgte at benytte her under seancen. Og vi sender også optagelsen ud, hvis I har måttet forlade eller ikke har haft mulighed for at deltage i det her. Så lad os sige, at det var godt for i dag. Tak for jeres deltagelse, og tak for jeres interesse. God dag.